Arto. Tag den. Above 70 kilos. Please have other from if comes first. Pablo Ortiz from Skulderen ned, pres mere med skulderen. Gå baglæns. Gå baglæns. Mere. Marty. Pres inde. Ned med hovedet. På hovedet på den anden side af hans ben, og så baserer. Marty, sætter du så uret på? Fars, hans ben ned. Fascha, sætter du så uret? På hovedet er på den anden side af det ben, Marty. Han er alt for træt. Slap ind. Din gæst, det er pludselig. Marty, Kjærkovic. Yeah!